Niks. Niksen Biksen. Aldrig. Hvad laver du? Piger, Ken giver altid mig de mest perfekte gaver. For en gang skyld vil jeg gøre noget helt særligt for ham på vores årsdag. Hvilken årsdag? Helt ærligt, jeg kan ikke huske det. Jeg synes altid, at vi fejrer et eller andet. Hvad med et diadem? Chelsea kender en dreng. Hvad så med et blåt diadem? Helt ærligt, Chelsea. Drenge kan lide spændingsfilm, computerspil og biler. Jeg har det! Er det, hvad jeg tror, det er? Hvor er den dog smuk. Ken, jeg har brug for din hjælp. Chelsea, hvad er der sket? Jeg vil gerne spille et spil, men der er ingen, der gider spille med mig. Vil du? Det kan du lige tro. Kom ind. Den er fed nok, men den kan godt blive federe. Igen? 26 sejre i træk. Sådan, mere eller mindre. Kan du høre det der? Hvad siger du til et spil skak? Backgammon? Poker? Poker? Blå og bare så umoderne. Hvad med kældegrøn? Med racerstriber bliver Kens hjul noget helt for sig selv. Flammer er bare så meget federe. Hvis altså federe betyder latterligt. Hvad med en drage? Se, det vil være fedt. Er du helt sikker på, at du aldrig har spillet poker før, Chelsea? Ja, helt bestemt. Næste hånd. Albuquerque, Hold'em, S er det højeste. Ingen wildcards. Wildcards er for små børn. Ken vil bare elske det her. 1, 2, 3. Igen. 1, 2, 3. Helt ærligt. 1, 2, 3. Ah! Er du sikker på, at du ikke kan høre noget? Hør hvad? Det var Skipper. Det er helt ufatteligt. Det er det mest fantastiske, jeg nogensinde har set! Er det der, hvad jeg tror, det er? En helt unik, yderst sjælden, gylden slangpuffer. Du er fantastisk, skatter. Nej, det er du. Nej, det er du. Nej, det er du. Nej, det er... Ja tak. Skal vi køre en tur? Så kører vi! Hvad er den her knap til? Den pokkers gyldne slangpuffer. Něco jsem dnes měla v plánu. Už jsem to měla skoro na jazyku. Tady mám určitě všechny poznámky. Já to věděla. Dnes je velké prádlo. Tak to je za 5 minut 12. Barbie přehání. Až tak přece nezapácháme. Takže, bylinkový šampón a gel na hřívu jsou v salonu v přízemí. Peelingové mýdlo je asi... Tak to nech na mě. Barbie, ty se pusť do tóny. Chelsea, popasuj se s Blissou. Skipper, ty máš na starost Tefy. Já povedu strategickou logistiku z operačního řídícího centra. Což znamená? To znamená, že jsem se už sama měla dávno pořádně vykoupat. Tak, proč riskovat blízkost Midlin? Mám tě, Tefy! Ty tady znečišťuješ ovzduší, Tefy. Měla jsem jít nakupovat, dokud to šlo. Nemůžu nikde najít Tony. Kde pak je?
Oh, Tony, koupání je jako bezvaden v lázních. No tak, kde v lázních vytáhnou kýbl a hadici. Já vím, že tu někde jsi, Bliso. Ha, a taky vím, jak tě najdu. Drby, mazlíci se mydlí. A na měsíci je vystaráno.